Hej, velkommen til en ny lille test af Husqvarna Automoveren 330X hedder den jeg er testpilot for. I dag vil jeg prøve at vise lidt, hvordan man kan løse nogle af de udfordringer, der er med græskanterne i forhold til en robotplæneklipper. Robotten den er 55 cm bred og klipper kun i 25, så det kan give nogle udfordringer, eksempelvis ligesom her langs med terrasse og hegn, at den ikke kan komme helt ind til. De fleste de løser det så ved at gå en tur med græstrimmeren. Jeg har valgt at gå all in og så lægge 140 meter kantfliser alle de steder, hvor der ikke er fliser i forvejen. Jeg synes, det giver en flot afslutning på plænen også, og det gør det utrolig nemt, fordi at robotten så klarer alt. Flisen jeg har lagt, det er en 21 x 21 cm herregårdsten. Jeg prøver at vise, hvordan jeg har lavet afslutningen hele vejen rundt. Også her langs med hækken. Også hvor der er flis på og fiberdus og så lidt vedligeholdelse som overhovedet muligt. Så der er selvfølgelig et eksisterende fliseareal, der kan den sagtens klippe ud over. Men der hvor der er husmur og hæk og kanter, der kan det godt give en udfordring. Som I kan se i hjørnerne, så har jeg lavet den, i stedet for at lave 90 grader, så har jeg kantet den, så den er 135 grader, så den har lettere ved at nå ud i hjørnerne. Det samme problem kan man have ved træer og andre genstande. Som I kan se her, så har jeg lagt fliser rundt om frugttræerne, fordi robotten den kan ikke komme helt ind til træstammen naturligvis. Så i stedet for at skal ud med græstrimmeren, så har jeg lagt fliser, og så klarer robotten det helt selv. Og lige nu er den faktisk ude i en af hjørnerne igen, og jeg kan se, hvordan den fint kommer ud. Jeg synes også, det giver en rigtig flot afslutning på græsplænen. Før der græsset det vokset nærmest ind på legepladsen, og ved flisen så er der nu. Så giver det sådan en naturlig afgrænsning og gør det rigtig nemt at holde. Som vi kan se, en lang lige kant hen langs med hækken. Nemt, vedligeholdelsesfrit, og robotten klarer det hele selv.